Goddag, lille passer. Goddag, goddag. Nå, de er kommet ud med løven. Ja, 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 jeg løver lidt med. Hvad hedder dyret? Ja, Jensen. Den er fra Aakirkeby. Så. Ja, direktøren, det er sådan en flink mand. Han siger dyrene ud i fri luft. Væk med buer og træmmer. Op med alle sardindåser. Ja. Vil den ikke have en cigar? Cigar? Nej, den ryger han. Den er fra Bornholm. Ryger de ikke cigarer der? Nej, så ryger de sild. Hvad gaver den dog for? Den har fået et gavekort. Nå. Ja, det er nu at komme ind til dig, tante Mette. Farvel. Og jeg tænkte, nu har man konstateret, at en menneske kan leve uden hjerne. Så, hvor gammel er du, Christian? Så. Har du hørt det med Kommersen? Hvad er der med Kommersen? Åh, tænk der med Kommersen, du. Han har mistet hukommelsen. Stakkels mand, du. Ja, stakkels mand. Stakkels mand. Ja, det er slemt for ham. Ja, det er værd for mig, du. Hvorfor det? Han skylder med 100 kroner. Jo, ja. Har du hørt det med mig i går? Nej. Det var i går aften ved 7:30 i morges. Jeg gik hjem på sådan. Så kommer jeg ned på Vesterbro der ved Frihjemsstøtten. Åh, oh, ja, denne her, den lange, du vil. Ja. Åh, du lange, du lange frihedsstøtte på Vesterbro. Ja, det er den, der står der. Det er den, der ligger. Næh. Næh, det er den, der står op. Ja. Og der render jeg rundt om Stumpidde, forstår du? Ja. En halvanden times tid. Så kommer der en politipolbetjent, nydelig mand, med lange skridt, forstår du, med sanskridt. Han var meget sprogkyndig. Han var fra Aarhus. Så siger han, hør min gode mand, hvorfor bliver I ved at rende rundt om Stumpidde her? Tak skal de have, sagde jeg. Det var godt, de kom. Nu kan de lukke mig ud. Ja. Jeg troede, jeg gik ind i Kongens Have. Nå, farvel, du gamle. Hvad vil de sige, skal du gå? Ja, jeg skal ned til min kone. Nå, hvor er hun henne? Hun sidder hernede hos Alfred Jespersen sammen med hyænen. Med hyænen? Ja, de er omtrent blevet veninder nu. Det er da ikke sandt. Jo. Jamen, hør, er de ikke bange for, at den skal æde hende en skønne dag? Ja, det går selvfølgelig kun til en tid. Ja. Man må jo have tålmodighed så længe. Ja, det er klart. Du langt med brandmanden fra Rufin Frej.